naturligvis brudeparret. Og her spilles der fanfare. Men det er for regentparret, der føres til bords af ceremonimesteren. Og ser man alle bukker og nejer efterhånden, som parret går forbi. En utrolig glad dronning Margrethe. Mary Donaldsons familie har jo taget dansk undervisning. Og her kommer brudeparret. Kronprins Frederik, kronprinsesse Mary, går nu fra slottet gennem forteltet og ned til selve festteltet, hvor hele selskabet venter. Og de vil så sidde i midten af det hele, på det store bord, og på hver sin side har de så dronningen og prinsen. Gæsterne er samlet, middagen kan gå i gang. Kronprinsparret er gået til bords og kan nu sammen med de 428 gæster sætte sig ned og gøre parat til den middag, de skal indtage her i festteltet i aften. Kronprinsen sidder mellem sin brud og sin mor. Og kronprinsessen har på sin anden side prins Henrik. Som man kan se i den grønne Pylle Hillingsø, eller Birgitta Hillingsø, hun sidder tæt ved parret, fordi hun er gudmor til kronprinsen. Og endnu tættere på sidder kronprinsessens brudepige, vigtigste brudepige i dag, veninden Amber Patty fra Australien. Men det første, der vil ske, er, at prins Henrik vil byde velkommen.